Hej, og velkommen til Java-serien, 8. del hos nemprogrammering.dk. Tildeling. Vi skal i den her video lære, hvordan vi hurtigere kan tildele værdier til variabler. Det, som vi har set før, det er, at vi kan tildele en værdi til vores variabler, så kan vi udføre en operation, og så kan vi tildele den her værdi af en eller anden operation tilbage i variablen. Vi skal altså se på en hurtigere måde, hvor man kan opnå det samme resultat, altså en måde, hvor vi kan udføre nogle matematiske operationer som plus og minus på vores variabler, og så tildele dem et resultat på en hurtigere og mere effektiv måde. Det bliver brugt som en introduktion til det næste emne, som er loops, vi skal snakke om, og det er især fordi, man kommer til at bruge den her syntaks, som vi lærer i den her video. Hurtig tildeling eller en hurtig kalkulation kan se ud på den her måde. Variabel, operator, i lige med værdi. Man lærer bedst ved et eksempel, så hvis vi her har en variabel, der hedder min var, så kan vi sige plus i lige med 5. Det betyder, det er, at der bliver altså her påført en operation på den her variabel med den her værdi. Operationen er en plusoperation, og så resultatet bliver tildelt tilbage i variablen. Det vil sige, hvis min var, den altså havde værdien 2, så vil der her stå, at min var, den bliver plusset sammen med 5. Det vil sige, det er 7, og så bliver resultatet altså gemt tilbage i den oprindelige variabel, som nu har værdien 7. Her har vi et rigtigt eksempel. Hvis vi her ser, hvordan vi ville have gjort det før, så kunne man jo skrive int min var er lige med 5. Nu har vi altså lavet en variabel, min variabel, der indeholder værdien 5. Det er vi med på. Så kunne vi jo sige, at min var, den skal sættes i lige med min var plus 3. Og i stedet for min var, så vil jeg jo så stå 5, fordi det er den værdi, der er herinde. Den bliver plusset med 3, så har vi altså 8, og det er altså 8, der nu vil stå i min variabel. Det her, det kan vi altså skrive på en anden måde, den nederste linje her. Vi kan simpelthen bare skrive min var plus i lige med 3. Det betyder fuldstændig det samme som det her over, og resultatet er fuldstændig det samme. Hvis vi hernede i tegningen lige kigger på den og analyserer den, så kan vi se, at i den her nye syntaks, der indgår der jo de samme elementer. Navnet på variablen, den bliver skudt på begge sider af et lighedstegn, som altså står hernede. Operatoren, som vi bruger, den bliver placeret imellem variablens navn, og så det, der står på højre side herover af det her i lighedstegn, altså 3. Så vi kan altså her se, at det er de samme elementer, der indgår, de står bare på en anden måde. Og det man jo i hvert fald slipper for at skrive, det er, at man kan se, at navnet her bliver kopieret ned sådan to gange. Så vi slipper for at skrive navnet på vores variabel en gang til. Det her, det er en meget hurtigere måde at lave sådan nogle operationer her på. Der vil være situationer, hvor man også vil bruge sådan en her, måske fordi det giver et bedre overblik i nogle bestemte situationer. Men man vil også rigtig tit bruge den her ned, fordi det er simpelthen bare hurtigere at skrive, i stedet for at skrive en variabels navn to gange. Det gælder selvfølgelig ikke kun for plus, altså vi kan udføre den her operation med alle de basiske operatorer. Hvis vi ser på den her måde, som vi kigger på nu, så er det altså, at vi kan sige x plus i lige med y. Og før, der ville vi jo så have skrevet, at x er i lige med x plus y. Vi har jo straks set, den ser lidt mere enkelt ud, den her over. Og det er også derfor, man virkelig vil komme til at holde af den her syntaks, lige så snart man lige har lært den. Vi kan også sige x gange i lige med y plus 3. Altså vi kan altså have flere ting herover. Vi kan have et operationsudtryk herover, altså noget, der skal evalueres og udregnes, inden det her bliver udført. Det er meget, meget vigtigt at pointere, at det som det svarer til, det er, at det er x lige med x gange parentes y plus 3. Det vil sige, når vi altså har flere ting herover, så bliver de altså placeret i en parentes. Og så kommer den her operator på, og så vores oprindelige variabel her. Det er meget, meget vigtigt, og især i forhold til gange og division, fordi det giver jo lidt et andet resultat, end man lige havde regnet med, hvis det var, så man ikke havde taget højde for det. Så det skal man lige være opmærksom på. Vi har x divideret lige med 4, det svarer til, at x er lige med x divideret med 4. Vi har minus, og vi har modulus. Så vi kan altså gøre det her med alle de her plus, minus, gange, dividere og modulus operatorer. Der findes også noget, der hedder plus plus og minus minus. Det, man bruger det til, det er noget, man kalder increment og decrement. Altså inkrementere og dekrementere. Det betyder,
at når man siger inkrementere, så betyder det, at vi tæller en op, og når vi dekrementerer, så tæller vi en ned. Det første eksempel, vi har her, det er et eksempel på en dekrementering. Vi laver her en variabel, min var, der bliver sat til at være 5. Så siger vi min var minus minus, og så semikolon. Det medfører så, at min var, den har værdien 4. Det vil sige, at den bliver dekrementeret, den bliver talt 1 ned ved den her operation. På samme måde har vi også plus plus, som altså tæller min var op med 1, så den ender på 6. Hvis vi herover prøver at se et eksempel på den her inkrementation, så svarer det altså til, at man skriver, vi laver her min variabel og sætter den til 5, og så at man skriver min var er lige med min var plus 1, eller på den nye skrivemåde kunne man skrive min var plus i lige med 1. Så det her plus plus og minus minus, det er altså bare en anden måde, at vi lige kan tælle en op eller tælle en ned på en eller anden speciel variabel. Det er også lige værd at pointere, at plusserne, de kan også godt stå før variabelnavnet, og det kan minuserne også. Der kan godt stå minus minus min var, eller plus plus min var. Hvad for en skrivemåde man vælger, det er lige meget. Altså de har som regel ikke nogen indflydelse. Det er fordi, der er noget, der hedder post og pre-incrementation og decrementation. Og det er egentlig ikke noget, vi vil komme ind på, fordi det bruger man egentlig ikke rigtigt. Altså som regel, så ser man bare, at folk de skriver minus minus eller plus plus her til sidst. Men hvis man har lyst til at læse op på det her, så kan man bare lave en Google-søgning på det her post og pre-incrementation, og så se forskellen. Men vi vil give os i kast med nogle eksempler. Og det første, vi vil, det er lige, at vi vil prøve at lave her en variabel x. Så sætter vi den til at være 4. Hvis vi nu siger, at vi gerne lige vil udføre en eller anden operation. Altså, vi kunne godt lige tænke os at plus 5 på her. Så kan vi skrive det her. Prøv lige at printe det ud. Sådan der. Det skulle gerne give 9, og det gør det også. I stedet for det her, hvis vi lige udkommenterer det, så kunne vi jo også bare skrive nu x plus i lige med 5. Og det giver altså fuldstændig det samme, når det er, vi kører det. 9. Vi kan også skrive plus i lige med 5 minus 2. Så giver det altså 7, fordi det svarer til, hvis vi lige sætter det i kommentar, så er det, at der står x, og så står der plus, og så parentes af det, der står herover, som altså er 5 minus 2, og så er parentes slut. Og 5 minus 2, det er jo 3, så der står 4 her plus 3, det er altså 7. Okay, det er nok den der er vigtigst at huske, når man bruger den her, det er, at det her det bliver placeret i en parentes og altså udregnet først. Det er rigtig vigtigt, når det er, at vi for eksempel bruger gange. For nu siger vi godt vel gange med 2. Så giver det her jo 8, altså. 4 gange 2, det er 8. Det er ikke noget problem. Hvad så, hvis vi skriver 2 plus 1? Det giver altså 12. Og hvis man skrev det her, den operation, vi lige har udført nu, så er det jo, at det svarer til x er lige med x gange 2 plus 1. Via præcedensreglerne, så skulle det her jo blive udregnet først, som altså er 8, og så plus 1, og så giver det 9. Men det gør det jo netop ikke, fordi at vi skal huske at sætte de her parenteser, når det er sådan, at vi har et længere udtryk her på højre siden af lighedstegnet. Fordi så vil der altså stå 2 plus 1, det vil blive udregnet først til at være 3, og så står der altså 4 gange 3, og det er altså 12. Og det er selvfølgelig det samme, at vi kan gøre det her med dividere i lige med, og vi kan også sige modulus i lige med. Hvad er modulus af 3? Det er altså 1, fordi der er 1 i rest. Modulus 2, det skulle gerne være 0, og det er det også, fordi at 2 og 4, og så er der altså ingen rest. Det er ikke dem, der egentlig er de mest spændende i den her video. Det, der er mest spændende, det er det her. X++. Hvis vi kører det, så kan vi se, nu er x altså 1. Vi kan sige x++ igen. Nu er x 2. X++ igen. Og x bliver 3. Vi kan altså se, at x den bliver altid 1 større. Og igen, så kan vi tælle den anden vej. Nu er x 2. Nu er x 1. Og nu er x 0 igen. Så den her tæller 1 op. Den her tæller 1 op, hedder det, og den her tæller 1 ned. Som nævnt, så kunne man også godt skrive det sådan her. Minus minus x,
og resultatet er altså her det samme. Men man vil som regel se den her skrivemåde blive brugt. Det er de absolut vigtigste at få styr på, dem her. Man skal virkelig vende sig til dem her, fordi de er meget anderledes. Altså det her med, at vi kan sige x plus i lige med 2, altså det giver lidt mere mening, fordi at x bliver plusset med 2, og så bliver værdien sat i lige med x igen. Det kan man sådan godt udrede af det, vi skrev før, som var x plus 2, sådan her. Altså man kan godt se en stor lighed her med den ting, vi kendte, og så med det nye her. Men det kan man altså ikke rigtig hernede, fordi det, som det svarer til, det er jo netop, at vi skriver x er lige med x plus 1. Eller x plus lige med 1, som er en hurtigere måde at skrive det på nu. Men det ligner overhovedet ikke hinanden, og det er så altså derfor, at man godt kan føle, at det er lidt fremmed at se på det her. Og det skal man simpelthen bare, man skal bare skrive det. Man skal simpelthen bare lige øve sig i og lige at få skrevet dem her et par gange, så det er sådan, man ikke er i tvivl om, at den her, den inkrementerer med 1, og den dekrementerer med 1. Og man får i hvert fald rigtig godt styr på det i den næste video, hvor det er, at vi skal snakke om loops. Fordi der bruger man det her, især plus plus, rigtig, rigtig meget. Det var faktisk det for den her video. Det var lige en introduktion til det her med nye måder at tildele variabler på. Og hvordan man kan inkrementere og dekrementere variabler. Der er lige en øvelse til at få sat det her på plads, og det er, at der skal erklæres en variabel. Og så skal du afprøve alle de her nye tildelingsoperatorer, kan vi kalde dem. Altså det her plus i lige med, gange i lige med, dividere i lige med osv. Og så skal du altså udprinte resultatet efter hver operation. Så skal du også prøve at lave det her plus plus minus minus. Lige skrive det et par gange og lige prøve at få det ind i fingrene og vente til at se på det. Så det er sådan, at du er mere tryg ved det, når vi begynder at bruge det en del her i den næste video. Når du laver de her nye tildelingsoperationer, eller hvad vi skal kalde dem, så prøv at gætte dig frem til, hvad resultatet vil være, inden det er sådan, at du trykker, at den skal udregnes. Og prøv eventuelt også at skrive det på den gamle måde, inden du skriver det på den nye måde, så du sådan kan se, hvordan de to hænger sammen. At hvordan det egentlig er det samme, du skriver, bare på en hurtigere måde. Og så prøv også det der med at have et udtryk, der altså har en mere på højre siden, altså noget som det her, altså hvor der står mere herover, så du kan prøve at forstå det her med, at det kommer i en parentes over på den her side, og så bliver ganget flyttet herover, og x kommer også til at stå der. Sådan er det ser ud på den gamle måde, vi er vant til. Så det du egentlig skal, det er faktisk at prøve alle de her nye ting af, du har lært, så det er sådan, at du kan få det på plads, og også prøve at holde det op med de ting, du kender fra tidligere af. Og når du er færdig med den her øvelse, så er du klar til næste video, hvor der virkelig begynder at komme noget guf, og det er loops. Det er virkelig noget, der bliver brugt rigtig, rigtig meget. Og nu begynder vi også at kunne lave nogle rimelig sjove programmer, der faktisk kan udregne en hel masse ting helt automatisk. Så vi ses i den næste video.